Så er der gang i grillen igen. Det er lille kones fødselsdag, Silikones fødselsdag her. Min dejlige kone, hun har fødselsdag, og der er kommet 3 kyllinger op. Og bare rundt her på grillen. Og den kører stille og roligt. Hold kæft, hvor der er varme på. Og vi skal jo sidde heroppe på tagterrassen. Blandt chilier og nu er der snart ildebrand i lortet. Alt det fedt, der vælter ud der. Ja. Vi skal jo sidde heroppe på tagterrassen blandt chilier. Så kommer lige et bord op og stå her mellem mine chilier. Så skal der laves 40 turds. Men der er lidt peber her, hvis at folk de nu synes, at maden den ikke bliver stærk nok. Og mine krydderurter herovre. Der er merian, citron, timian, en græsk en oregano fra Kreta, en mindst et eller andet, en almindelig timian, mere oregano. Så herovre, de får så chilisalt jo på. De bliver drysset med chilisalt en gang imellem. Og så får de 2 herovre til højre, de bliver marineret de sidste 20 minutter med en marinade lavet af chili grundsovs, rørt op med honning og en lille smule brun sukker og en meget lille smule olivenolie. Velbekomme.